Hvis man en dag, Gud forbyde det, var kommet til at begå et mord, og gerne ville slippe af med livet, og ikke lige kunne finpartere det eller et eller andet, så ville jeg slippe af med det i denne mose ude på Møls. Man må finde nogle alternativer. Det er jo altid det med at finde nogle alternativer, der ikke er farlige. Synes du selv, at du er et godt og fint pejlemærke i sådan en krisetid ved at score på skatteyderens regning et så dyrt skrivebord? Mennesker adskiller sig egentlig ikke fra mus. God aften. Generelt kan man sige, at D-vitamin findes i en lang række fødevarer. Angiveligt ses uhyret her svømme omkring i en elv, der hedder Jökulls Å. Herunder specielt fed fisk. Og så passerer vi et par korier. Svanekøen, korier en hårplade. Det vil sige sild. Har det ellers været en god aften eller en god dag? Ja, jeg har det godt nu. Jeg skal først til skærmen og så potter det lidt. Ål. Vi både at tale til dem. Forståelsen og sanserne. Og laks. Vi synes på den måde også, at det var rart at kunne få lov til at vise alle frem. How was it like for you? Ja, jeg er rigtig, rigtig glad. Jeg er meget, meget glad lige for. Ja, jeg var super glad.